Hej, mit navn er Thomas, og jeg vil vise dig, hvordan du kan dele dine anmeldelser oprettet på MyRating på din Twitter-konto. For at dele dine anmeldelser på Twitter, skal du have en konto på den service, der hedder twitterfeed.com. Når du har oprettet en bruger her, bliver du præsenteret for det her skærmbillede, hvor du skal indtaste nogle få informationer. Du skal først give dit feed et navn. Det kan fx være mine anmeldelser på MyRating. Og så skal du angive en URL til et RSS-feed. Det RSS-feed, som du skal bruge, det finder du på MyRating ved at logge ind. Og gå til din profil. Ud for de forskellige ratings, anmeldelser og oprettelser her, er der nogle små ikoner. Hvis du vil dele dine anmeldelser, skal du trykke på det her lille ikon ved siden af anmeldelseslinket. Den sti, som kommer op i adresselinjen heroppe, skal du kopiere og indsætte over i Twitter feed. Det er vigtigt, at du vælger avancerede indstillinger i bunden og vælger i den, der hedder post sorting, at du vælger GUID i stedet for pub date. Når du har gjort det, trykker du på Continue to Step 2. Du har nu oprettet selve feedet og skal nu tilknytte det til din Twitter-konto. Det gør du ved at trykke på linket Twitter. Og her skal du så vælge din Twitter-account. Nu har jeg ikke indtastet nogen Twitter-account, så jeg skal først trykke på den her blå knap. Jeg bliver nu lidt over på Twitter, hvor jeg kan give Twitter feed lov til at poste ting på min Twitter account. Nu kan vi se, at min Twitter konto kan nu vælges i listen over forskellige konti her. Jeg trykker på knappen Create Service hernede i bunden. Og på All Done knappen. Nu er mine anmeldelser på MyRating automatisk delt på min Twitter konto. Så det næste du skal gøre, det er at prøve at logge ind på din Twitter konto og se at den seneste anmeldelse, som du har oprettet, er blevet delt.